Go! Når de er single, så kan det godt være, at vi flytter noget lys. Ja. Det er lige meget. Hvad er det? Thomas, er du så lige at flytte dig? Det er bare sådan, at jeg kan låse, at det kamera på. Fantastic, toss me on the butt, this is my rhythm, roll, roll. I er sindssyge. Må jeg sige dig, pretty boy? Hold da. Sig ham. Så er det længst med hagen? Ja, så den her lidt flere tykker, og så her. Ja, jo. Ja, vi har hans udstyr her. Og generator og det hele. Han kommer igen i morgen.